Igual son. Ay, Anda. fuck. Fuck, men det var smooth. Du var lige bag mig, så lige snart jeg røg i, så faldt fuldt mit kamera efter dig, Nicolaj. Prøv lige at centrere mig selv lidt. Ej! Fuck! Så er du... Fanden så heldig, den rører lige tilbage. Du får den ikke, Nicolaj. Hvad vil jeg gøre så? Prøv at se. Prøv så der. Har du Shadowplay kørende, Lars? Optag Nicolaj, der siger, prøv at se her. Prøv så her. Hvis du kan. Fuck, man. Kommer nu. Den var så lidt over den, jeg havde lige før. Den make herude. Nej, du er bagud. Det er ikke dårligt på den bane her. Men jeg er eller to foran dig, Lars. Ej, det her, oh, den klemmer jeg altid, den her. Kom så. Hvem ramte mig der? Det var måske mig. Fucking perker. Øj! Hvor er det, jeg vil ramme? Hvor ellers... Satan. Yes! Ej! Der var på kanten. Lad være med det der! Jeg ligger så perfekt i midten. Ej, du ligger stadig i midten. Det er lige meget, jeg skyder den nu. Jeg er fucking ligeglad. Nej. Prøv at se! Er du fucking seriøs lige der? Kom så her, kom så. Start så, kom så. Ej, jeg rammer dig ikke! Lad være. Hvordan kan du få lov til det der? Du er... Så overlegn, mand. Jeg fatter ikke, du får lov til det der. Jeg hørte det mavende grin. Går helt spillet efter at ødelægge det for dig nu, Søren. Ti.